Mogens, du er byguide her i Holstebro, og jeg ved, du har et helt specielt forhold til det gamle postkontor, som vi står foran lige nu. Hvad er det, det er? Jamen det er jo flere ting. For det første så er det jo byens næstældste hus efter Bomhuset. Det er opført eller færdiggjort i 1796, og samtidig så har jeg faktisk boet herinde i 17 år, fra 1943 til 1960. Så det er klart, at der er en hel del minder, som knytter sig til lige netop den bygning her. Desuden har det jo også engang været posthus i tidligere tider, og det er også derfor, man har lavet det gamle postkontor som et museum, som i øvrigt har åbent hver lørdag formiddag. Selve bygningen har set lidt anderledes ud, dengang jeg boede her. Vi står foran en gavl, som er opført næsten som den var dengang, men der var et fag mere, som nåede en del meter længere ud mod Enghavevej, men den blev så fjernet, fordi man skulle have Enghavevej gjort bredere. Om i baggården, der var der jo en stor plads, og der havde vi så, dengang jeg var dreng, udendørs lokum og vaskehus, og det var første gang i 50'erne, at vi fik træk og slip i mellemgangen mellem køkken og entréen. Kan man sige, at du genoplever en fli af dit eget liv, hver gang du tager en tur rundt som byguide her i Holstebro? Ja, det kan jo ikke undgås. Altså, der er jo en hel del af de gamle ting stadigvæk, selvom en stor del af byen er blevet fornyet. Men altså, når man går rundt her, så kan man ikke lade være med at mindes nogle af de ting, som man oplevede dengang, dengang man var teenager og ung og måske forelsket. Og der er mange minder, og der er også mange mennesker, som var ung og barn sammen med mig, som man møder en gang imellem og får en lille sludder om, hvordan det nu var dengang. Er det også det, der gør, at du i en alder som 71 stadig har lyst til at gøre det her? Ja, jeg synes jo, det er en dejlig by, og jeg vil da gerne præsentere byen for både turister, men egentlig også for gamle Holstebroere. Så er vi kommet til det her sted, hvor pesttræet står der, i hvert fald roden af det. Hvad er det for en historie, der ligger bag den? Ja, det er jo fordi, vi står ved kirkepladsen, som tidligere var kirkegård også. Og der blev folk jo begravet, og så var der jo så nogen, som var lidt uden for nummer. Det vil sige, kunne være kriminelle, det kunne være voldtægtsforbrydere, det kunne også være folk, som skyldte penge. De kunne ikke begraves i hellig jord, så de blev begravet i et andet område, som lå uden for den mur, som omgav kirkepladsen dengang. Og her var der så et træ, som så lidt sørgeligt ud, egentlig fra starten måske. Og det kaldte man så pesttræet, fordi man sagde, at den blod, der var i de lig, der blev begravet, ødelagde træet, sådan at det så sørgeligt ud. Det har stået her indtil for et par år siden, så skulle der lægges nye rør ned i jorden her, og så var der en lastbil, der kørte imod det, og så væltede det, og nu er der altså som sagt kun roden tilbage.